Jamen, kan I ikke fortælle lidt om, hvad I laver? Fangetårnet derovre har jo lige fået nyt kobber. Der var en del rådskader og svampskader inde bagved. Jeg kan ikke huske i hovedet, hvor meget. Vi har jo et par 80 opgaver eller sådan noget heroppe. Ja. Og det er jo generationerne, ikke? Jo. Fordi jeg tror noget af det første, jeg starter i firmaet, jeg er jo heroppe sammen med Svend og kigge på den sidste af broerne. Han har lavet en del af dem for enden, ikke? Esbroen og Slotsbroen. Og måske Edvard før det. Og nu er det Jon og Andreas, der er i gang. Ja. Altså det. Så hvad laver vi? Ja, hvad laver vi nu? Ja. Og hvad har vi lavet? Og det er en meget længere historie. Ja, altså vi har hørt om den fra vi startede i firmaet, og vi har fulgt bygningerne og giver dem videre. Vi er rådgivende ingeniører, ja. Og måske kan man sige en lidt anderledes størrelse eller gemyt på nogle områder, fordi vi arbejder så koncentreret med de her typer ejendomme, at vi gør nogle flere overvejelser ud over bare hvad der lige står i tekstbøgerne og i lovgivningen, at man skal. Altså man er nødt til at kunne mærke lidt efter også. Det kan jo være århundreder håndværkere, ingeniører, arkitekter, bygmestre. Altså, vi står på skuldrene af, og det vi gør, det har altså bare været lige så godt. Og det er ikke noget, du kan slå op i en tabel. Du skal kunne mærke rigtig meget af det her. Du kom jo faktisk fra noget helt andet. Det var jo lidt det der nye byggeri og alt sådan noget, du har siddet med. Har du ikke det før? Ja. Hvad er det sådan? Altså, du må jo kunne mærke et eller andet, da du startede her, som triggede dig, som gjorde, at du blev hængende så længe. Jeg starter jo i et firma, der ligner lidt et professorkontor med nogle kolleger, der har det her DNA. De er meget ældre end mig, rigtig mange af dem. Men det hele den her stemning, altså, man bliver revet med. Skal jeg bare fortsætte her? Er det virkelig? Men jeg kan jo ikke rigtig se, hvad skal overgå det her, og hvorfor skulle jeg ikke? Så har jeg aldrig rigtig kigget mig tilbage mere. Så i forhold til det her med at føle, at man at råder ved en arv, og at man skal gøre det i respekten for den arv, den kom til udtryk også, da vi efter et par generationsskifte i firmaet talte med Edvard om det, at han lagde navn til et firma, som han ikke længere var en del af i dagligdagen. Og han svarede, at han kunne se, at firmaet holdt nogle af de, eller holdt den ånd og den værdisætning, han havde startet ud med i firmaet, så det var han faktisk stolt af. Og det var nok virkelig det, som giver mig tryghed i, at vi gør det godt. Det der med at have en holdning til det, man gør, er et omdrejningspunkt, som har fulgt, synes jeg, mit daglige virke fra starten af. Og det er ikke en del af pakken på et ingeniørstudie, at nødvendigvis i hvert fald, at man har en holdning til løsningen, om den ene løsning er bedre end den anden. Altså, slutfacit er, at en konstruktion skal holde. Men der kan godt være flere udgaver af den samme konstruktion, og det at udfordre sig selv på at vælge den bedst egnede på flere parametre. Også det æstetiske, så her i de her bygninger, også det historiske og det håndværksmæssige, det er en udfordring, som jeg holder meget af.